Hej idioter, og velkommen til en ny video her på kanalen. Vi er tilbage igen. Det er transfer torsdag, som vi kender det. Bare lige med Julius i stedet for Johan. Fordi Johan er i gang med at fikse de sidste ting til sit nye hus. Så er det bare perfekt, vi kan have Julius med i stedet for. Så velkommen til. Jo tak. Er du klar med lidt gode rygter? Og lidt transfer snak? Selvfølgelig. Ja da. Fedt mand. Altid. Jeg tænker lige inden vi går sådan helt i gang, så husk selvfølgelig at like og subscribe. Det ville være pisse fedt, hvis I gad at gøre det. Og så husk altså også, at vi har en hjemmeside. Fodboldlevende.dk. Man kan købe shorts, man kan købe t-shirts, man kan købe klistermærker, alt muligt. Og hvis ikke I opdager det nu, så er der altså kommet en ny pris på t-shirten. Så den altså kun koster 199. 100 kroners rabat, 33% prisnedsættelse. Det er pisse billigt. Men jeg tænker altså bare, at vi skal i gang med det første rygte. Og jeg ved ikke, om du vil starte? Det kan jeg sagtens. Det første rygte, det er nemlig Leon Bay. Der skulle være vej til Aston Villa. For der går nemlig rygter om, at Dean Smith, og der er træner i Aston Villa, og så danske Johan Lange, der tidligere var sportschef eller direktør i FCK, så nu er det i Aston Villa, skulle være rigtig interesseret i Leon Bay. Og jeg må ærligt indrømme, jeg kan mest af alt huske ham fra FIFA, hvor han har pisset med nogle gange, fordi han er så skide hurtig. Han har så meget pace. Og hvad tænker du, kunne han passe ind i Premier League? Ja, det tror jeg godt, han kunne. Altså, han spiller jo i Leverkusen nu, og har gjort det ganske godt dernede. Han var rykket til nogle andre store klubber, blandt andet United. Så det kunne jeg sagtens. Jeg kunne sagtens se ham komme. Jeg synes, det er den nyk op. Jeg synes stadig, at Bundesligaen og Leverkusen er et stykke under sådan Premier League. Det eneste er, at Villa ikke spiller europæisk, og det mener jeg, at Leverkusen de gør sådan semi hver år. Om det er så Europa League, eller om de så skal spille den nye European Conference League. Det er jeg ikke helt sikker på den her sæson, men jeg synes, det er spændende. Jeg kan godt lide, når der kommer unge stjerner til Premier League, og så hvis man skal tænke lidt FIFA-regi, så linker han en smule bedre. Ej, det bliver ondt. Det bliver rigtig, rigtig ondt. Det er godt, de ikke også har den anden jamaikaner, Usain Bolt, der i United, som der engang har smukket. Præcis. Ja, fordi han er lidt svær at linke lige nu, på grund af, at han er kommet fra Jamaica, og man så realitet skal linke ham med en Bundesliga-spiller eller en Leverkusen-spiller. Men det er spændende. Rigtig spændende. Mm. Jeg tænker, vi kan gå videre til den næste, og det er bare en hurtig kort en. Brentford, de har hentet norske Christoffer Ejer fra Celtic. Han var ikke med, da Midtjylland spillede mod dem. Han har tænkt, at han skiftet til Brentford. Det er officielt, så ikke så meget transferrygte. Men hold nu kæft, hvor er det en god handel for Brentford, det her. Han har været rygtet mange sjove steder hen. Jeg mener, han har været rygtet rigtig meget til Arsenal blandt andet. Og så er det altså Brentford, der ender med at hente ham. Det synes jeg er helt vanvittigt. Han er 23 år gammel og spillet 176 kampe for Celtic. Han har vundet 3 skotske mesterskaber og skifter ham til Brentford nu. Det betyder nok desværre, at en spiller som Mads Bæk måske ikke får så meget spilletid. Fordi han så ryger ind i stedet for at højst sandsynligt skal spille ved siden af Pontus Jansson. Men ej, hvor synes jeg det er godt lavet af Brentford og danske Christoffer Ankersen, som er meddirektør i Brentford. Ja, det er super godt. Super, super fint. De hedder også super fint timet, når man tænker på, at de selvfølgelig er søsterklubber og Brentford og SM, at han så lige præcis ikke var med mod SM. Ja. Det er fandme 200 IQ. Ja. Men skal jeg hoppe videre til næste? Det synes jeg. For det er nemlig Fagir igen, der bliver rygtet. Og det her, det kommer via BT's podcast, det er Transvinduet, som jeg ved er blevet nævnt før på kanalen. Og der var alle de tabt 2-0 til Randers her i weekenden. Så var der 25 forskellige klubber, der var inde og se på Fagir. Og der var super mange forskellige, men allermest var der fra Tyskland. Og det var også med Tyskland, at Fagir han scorede det her mål i U21, eller ved U21 EM. Så det er selvfølgelig lidt pudsigt, at det lige er derfra, at de kommer alle sammen. Og bare lige for at nævne nogle af dem, så er der Union Berlin, Tottenham, Frankfurt, Dortmund, Hertha Berlin, Leverkusen, Hamburg, St. Pauli og ja, selvfølgelig flere endnu. Det er lidt sjovt, det er så, at Fagirs agent, han kommer fra samme agentbureau, eller management, som Frederik Rønnovs. Og Frederik Rønnov, han er jo som bekendt, hvis I følger med på Instagram og så videre, nærmest lige skiftet til Union Berlin. Så man kunne tro i hvert fald, at der var en rimelig god connection lige mellem dem. Så det er super spændende, og jeg kunne godt se ham i Union Berlin. Jeg ved ikke, om der er Sebs. Jo, det kunne jeg måske egentlig også godt. Jeg kan godt se med tysk fodbold i hvert fald. Det er et nyk op, som vi har sagt så mange gange før, og alligevel så minder det forholdsvis meget om Danmark. Og der er mange
tidligere danske spillere, som har skiftet fra Superligaen til Bundesligaen, som har gjort det godt. En Delaney, en Vestergaard, en AC. Jeg ved faktisk ikke, om AC han skiftede fra Superligaen. Han var i hvert fald i Bundesligaen på et tidspunkt. Og de gør det super godt. En Jobbe har lige gjort og scoret i sin første kamp, tror jeg næsten. Godt nok var det en træningskamp. Så det ville jeg synes var spændende. Det ville jeg synes var rigtig, rigtig spændende. Og jeg tror egentlig også godt, at han kunne være typen, der kunne gøre det godt dernede. Nede i Bundesligaen. Og så kommer han jo ned til, der er tre danskere allerede i Union Berlin. To keeper, Ronner en af dem. Og så Markus Ingvardsen som angriber. Så det kunne være godt, at han kom ned til nogle flere danskere. Og ikke være, som man, altså ikke nogen skiftede til Bologna, som Skov Olsen gjorde, var helt alene dernede. Eller Damsgaard skiftede alene til Sampdoria. Jeg tror, det er godt for en spiller som Mojita at komme ned, hvor der også er andre danskere. Og man ligesom kan komme lidt tæt på dem. Ja, jeg tror også i det hele taget, det der med, at der ligesom er nogen, man kan komme ned til, og at alt ikke er så fremmed, som det ellers vil være. Ligesom præcis som Skov Olsen for eksempel. Det tror jeg vil være super, super fint for ham, så han ligesom kan falde til hurtigt, fordi jeg tror, han fylder 18 om en uge eller sådan noget, så han er stadig ung. Og på den måde, så ville det være perfekt at have nogle lidt ældre, man kunne læne sig op af dernede. Så super spændende, synes jeg. Ja, og så er der heller ikke længere tid fra Vejle til Berlin, end det er bare en køretur. Det vil være spændende. Nå, men jeg synes, vi skal blive lidt i sådan en Superliga-regi. Og nu nævnte Julius, at vi har en Instagram-profil. Så hvis I ikke følger den allerede, så kan I ind og tjekke den ud. Instagram, fodboldjonerne. Nemt. Vi har også TikTok, vi har også Twitch. Jeg har live senere i dag, så kom ind og kig med. Men det er altså Jens Lys kan juste, som vi har skrevet om inde på Instagram. Der nævnte vi to klubber, og nu skulle der altså være snak om fem klubber. Der skulle være snak om Brentford, søsterklubben med Midtjylland. Så jeg ved ikke, om man vil holde pengene lidt inde der. Man har allerede hentet Onyeka fra Midtjylland til Brentford. Så er der Wolverhampton, Crystal Palace, Leeds og Newcastle. Og her der skulle det altså være Newcastle, som skulle være længst fremme i skoene. Men ifølge The Northern Echo, så er Newcastle altså ikke interesseret i at betale 110 millioner kroner, som FCM altså ellers vil kræve for ham. Og jeg synes også, det virker så mange penge, men Midtjylland begynder også bare at være der, hvor de sælger mange penge til, eller mange spillere til mange penge. Så jeg kan godt forstå, at de begynder at kræve en del for dem. Hvad tænker du om den her pris? 110 millioner kroner for en Kajuste? For meget for lidt? Jamen, jeg synes det lyder for meget. Og hvis man kiggede for et år siden, så havde han slet heller ikke været deroppe. Der er ikke nogen, der havde troet, at han kunne blive solgt for så meget, tror jeg. Han har haft et super godt år, ender jo også med at være med til EM osv. Det giver altid nykke op af, selvfølgelig. Men derudover, så må jeg bare sige, hold kæft, de scorer kassen i Midtjylland. Det er jo helt vanvittigt. Altså to, hvor vi snakker plus 100 millioner nu her, inden for meget, meget kort tid. Altså, og samtidig, så har man søsterklubben i Brentford, der får en milliard eller sådan noget på den oprykning der. Det er det gode tider, det må man bare sige. Det må man nok sige. Jeg synes også, det er spændende, at der er flere klubber, som begynder at sælge ud dyrt. Altså fordi, det vil jeg have haft en del snak om med nogle andre om, at det er svært at sælge dyrt, når man ikke er vant til at sælge. Men nu begynder Midtjylland bare at sælge. Og stadig gør det godt sportsligt, men det sælger ud. Og når man tidligere har solgt store spillere, så kan man altså bare kræve mere. Jeg tror, det er for svært ved at få 110 millioner kroner for ham. Det synes jeg virkelig også er vanvittigt meget. For jeg synes, han er god. Og han skal også nok blive rigtig, rigtig god. Men jeg ved ikke, om jeg vil synes, han er så mange penge værd lige nu. Men jeg synes, det er spændende, at jeg kunne måske godt se ham i Premier League. Som det jo så virker som om, at det er den vej, det går. Om det så bliver Brentford eller en af de fire andre klubber. Men det er spændende, ja. Og det er jo igen godt for dansk fodbold, at vi kan få solgt så vanvittige spillere, som bliver købt billigt, solgt vanvittigt dyrt, så der er flere penge i ligaen, så vi kan få hentet en masse stjerner til Superligaen. Helt sikkert, og jeg ved heller ikke helt, om de kan få det for det, men på den anden side, skal man sige, hvis efterspørgselen er der, hvis du siger for eksempel, der er de der fem klubber ude efter ham, så må man, altså hvis de ligger og konkurrerer, så bliver det en dyr omgang. Jeg føler ikke helt, det bliver Brentford. Fordi de har jo, som du siger, lige købt Onyeka, men ja. Ja, der har man også et par andre danskere, ikke? Man har en Christian Nørgaard, man har en Mathias Jensen, man har en Mads Bistrup. Så der er også mange andre midtbanespillere derovre. Ja. Men det var vist meningen, og nu må I rette mig ud i kommentarfeltet, at det var meningen, at Kajuste skulle have været til Rennes, hvor Soleimani ender med at skifte ned. Men at man simpelthen vælger at gå med Soleimani i stedet for, selvom det er en helt anden position, og så fordi man bruger ikke mange penge på ham, men man bruger en slat, så vælger man altså at gå med en anden midtbanespiller i stedet for, som højst sandsynligt bliver en erstatning for en Camavinga, som nok skifter væk.
Så det er lidt spændende, at Ja, ikke? man egentlig havde set det skulle være Rennes, men det så nok bliver Premier League i stedet for. Jamen helt sikkert. Og det næste, det er ikke Premier League, det er nemlig dem, jeg sidder med her. Nemlig Borussia Dortmund. Og de skulle være i direkte kontakt med Mino Raiola, der simpelthen er agent for alle, åbenbart. Og nå til enighed om nogle personlige vilkår om Daniel Marlin. Jeg ved ikke, om jeg udtalte det rigtigt, men han er en af dem, de allerhelst vil have efter Sancho-aftalen med Manchester United. Der skal findes en erstatning. Og jeg ved ikke, måske kan jeg huske, Marlin, det var ham, der, jeg tror, du mod Tyrkiet brændte en rigtig, rigtig stor chance, en friløber, hvor han simpelthen prøver at drible målmanden. Og det var simpelthen en af grundene til, at det var Tyrkiet, vi mødte, og ikke Holland. Så skuddet til Marlin, kæmpe skud. Han er en guttermand. Og han skulle simpelthen være på vej til Dortmund fra PSV Eindhoven. Og personligt, altså krav og så videre, de skal lige nås først efter sigende, det melder Fabrizio Romano i hvert fald om. Og derefter så skulle de to klubber ligesom prøve at finde en overgang. Men lige nu ligner det, at det bliver Dortmund, og ikke for eksempel Liverpool, som der var rygter om tidligere, der løber med. Spændende. Ved ikke, hvad jeg tænker med. Jamen, jeg synes, man har hørt det i lang tid, at når hvis Sancho han skulle ryge, så var det en Daniel Malen, som var første prioritet som erstatning. Jeg synes, han er spændende at spille hollandsk fodbold nu. Det er et godt skift opad. Kommer op til en topklub i Bundesligaen, hvor man så kan gøre det godt, inden man så nok går til Bayern eller til en endnu større klub efterfølgende. Så jeg kan godt lide Malen. Og igen, tænk lidt FIFA-regi, bliver nemmere at link. Det er nice. Ham har et ondt Haaland-kort. Det kan ikke gå helt galt. Det kan ikke gå helt galt, og så har man en Thomas Delaney liggende lige bagved. Ah, men jeg glæder mig allerede. Ja, det bliver godt. Ja, så tænker jeg, at vi lige kan hoppe videre til min sidste i hvert fald. Og der er det altså god gamle BT, der tidligere går for jer, vi sidder op til den her onsdag aften, kan afsløre og erfare, at Nikolaj Jørgensen, tidligere FCK'er, han forlader Feyenoord. Og det skulle altså være til en tyrkisk klub, en Istanbul-klub, som er Kasımpaşa. Jeg har ingen idé, om jeg udtaler det rigtigt. Men det er en tyrkisk klub. Og der skulle det altså være den tyrkiske klub, som har haft en helt store pengepunkt frem. Fordi Nikolaj Jørgensen, han er altså dyr at købe fri, fordi han har været en af de bedst betalte spillere nede i Rotterdam og nede i Feyenoord. Så spændende, at han muligvis skifter væk. Godt for ham. Jeg føler ikke, at han har fået så meget spilletid efter hans forholdsvis lange og alvorlige skade. Så det er sgu meget spændende. Jeg kan lige se i mine noter, at de sluttede 14. sidste år, de her Kasımpaşa nede i Super League. Så det er jo ikke et tophold, men det er spændende, at han kommer videre. Ja, ja, og det sjove er jo så, at Stryger, som I blandt andet igen, inde på Instagram tidligere i dag, eller tidligere, det var så i går, når I sidder og ser den, kunne se, at han havde rygtet til Galatasaray. Det skulle også være meget tæt på. Og efter sigende, så skulle Nikolaj Jørgensen og Jens Stryger være super gode venner, fordi de har fulgt sig op igennem systemet i dansk fodbold, de er cirka de gamle. Og begge klubber er, så vidt jeg kan huske, Istanbul-klubber. Så det kan godt være, at de har lavet en lille deal der med, at nu skal vi skulle til Istanbul og hygge os nede i varmen. Ja, det kan godt være. Jeg tror, det er godt, at de ikke skifter til Fenerbahce og Galle, eller Besiktas og Galle. Så var der sgu nok ikke, så de ikke lige kunne tage ud og spise sammen. De er rimelig, rimelig vilde dernede, når det kommer til fankulturen. Ja, det er ja. Ja, så skal man passe på. Ja. Men ja, super spændende. Det er det. Og jeg ved, at der er mange, der også gerne vil høre om Varane til United. Men jeg synes sikkert, at det er svært at finde hovedet og hale i det. Så hvis I kunne tænke at høre om, hvordan Varane-handlen til United kommer til at gå, eller går indtil videre, så smid altså lidt like, og eventuelt skriv det i kommentarfeltet, så kan det være, at jeg tager den med i næste uge i stedet for. På næste torsdag, transfer torsdag. Og ellers er vi så tilbage med et normalt schema tirsdag, torsdag, søndag. Og det bliver altså pissefedt de næste par uger. Superligaen er i gang, europæisk er i gang. Midtjylland spillede i tirsdags, og FCK og GF skal spille i aften. Så vi har en prediction på dem. Vinder begge danske hold. Du starter, kan jeg mærke. Det lækker lidt, kan jeg se. Det virker som om, at kameraet på hjulet. Der kom hjulet tilbage på kameraet, kan jeg se. Hørte du, hvad jeg sagde? Ja, en prediction, men jeg tænker, at du starter.
det kan jeg mærke. Begge danske hold vinder. Jeg kan ikke huske, hvem FCK skal spille mod, men jeg mener, GF skal spille mod Lunia, eller sådan noget, et eller andet underligt hold over for Nordjylland, og de tager dem begge to. Det har aldrig været nemmere. Ja, det tror jeg sgu egentlig, du har ret i. Jeg slet ikke følge med i GF's faktisk, men jeg kan huske, at FCK's det var i hvert fald en ren overkommelig modstander, som vi skal huske. Og det er altid et godt tegn, hvis man ikke kender klubben, så for eksempel som GF skal spille mod, så ja, de tager dem. Jeg har ingen idé om, hvem nogen af de to klubber er i. Larne kan se det ene hold hedder, og jeg vil ikke prøve at udtale det hold FCK skal spille mod, fordi det ved jeg virkelig dårligt. Det kommer fra Hviderusland. Okay, ja. Sodino, siger vi, de hedder. I hvert fald, vi håber på dansk sejr, både for GF og for FCK. Og ja, vi glemte dem begge to på ugens anbefalinger, og sådan er det nogle gange. Så er der altså nogle kampe, vi glemmer, og så er det pisse fedt, de skriver dem til os. Så vi kan snakke om dem i en video. Men jeg tænker ikke, der er meget andet end at sige tak til Julius, fordi du har lyst til at være med. Selvfølgelig. Og så ses vi altså bare på søndag til Sanktionssøndag. Vi ses, venner. Kan I ikke? Peace.